Vi slutter i Thailand, 19-nyhederne i aften. I Thailand, hvor alle og enhver åbenbart kan blive politibetjent nu om stunder. Se her, det er ham til højre, det handler om. Den lidt specielle overbetjent blev fundet såret i en vejkant uden uniform på det tidspunkt. Nu har han fået en lille smule uniform, i hvert fald for oven. Det lokale politi tog aben til sig, og nu er han så indlemmet i politikorpset. God aften.